Yo, what up boys and girls, velkommen til den her YouTube video her, hvor vi i dag har highlights fra Heat A, altså det første heat. Det er det heat, hvor der var aller flest danskere, og desværre så klarede de det ikke super godt. Vi fik kun to holdene videre til reboot round, men i hvert fald hvis I missede det, så er der her highlights til jer, sådan at I kan catch up til grand final, som er i næste uge, lørdag og søndag fra klokken 7 til klokken 22. Mangler I stedet at se Grand Final, så kan I se det inde hos mig. Twitch.tv for Stashul. Jeg kommer til at streame det hele. Og tænker I, hvornår kommer highlights ud for Heat B og Heat C, hvor vi fik danskere, der gik videre, så kommer de altså på YouTube om 2 dage. Smæk gerne et like på de her highlights her, hvis I godt lige kunne tænke jer på en halv time lige at blive up to date på, hvem der gik videre, hvem der klarede godt og hvem der ikke gjorde. Så bare skal ned under, hvis du tænker jer at se nye videoer fra mig. Vi er meget tæt på 20.000 subs, så det vil gøre mig rigtig glad, hvis I vil sub dernede. Og ellers husk at bruge kudsul i iTunes-shoppen, hvis I skal bruge noget derfra. Og have så bare en god video, boys. Vi ses. Game nummer 1 af dette års FNCS Heat 1 is going live right now. Yo, babe. Der har vi dem. Der er fandme mange toer der. Og Snazy drone droppet her til at starte med. Altså på Double Moonbine tydeligvis går en lille smule til højre til at starte med. Og jeg skal også skrue ned for min in-game lydchat. Jeg lover det bliver gjort her bagefter. De har faktisk bedst drop i game nummer 1. Og de kommer til 50-50. Der var en der landede ind i ind over bolden. Snazy dem, de er allerede stukket af. De er kommet op. Der er altså en der er landet over Weather Station chat. Der er en der har stjålet Weather Station. Så umiddelbart så er der nok ikke nok loot til at de alle sammen bare kan chill her. Down til dem, de fik altså stokket pikke fra i game nummer 1. De ligger i graven. 0 point i game nummer 1. Ikke det bedste i hele verden. Lad os lige prøve at se, hvad vi ellers har af Danish people her. Andelix til dem på den hurtige rotation. De fik altså tank siden. Fedoxi dem på vej op for at loot Weather Station. Little do they know, det er sgu lootet. Passive Q dem alene i retail. Dirty Oncon. Sangild af dem ser ud til, at de chiller nogenlunde hernede. Lad os lige se, hvor zone nummer 1. Nej, ser man det? En venstreorienteret zone, chat. I heats, det er jo altså ikke noget, vi normalt ser det særlig meget. Det plejer jo gerne at være retail only her. Lad os lige se. Men det her, det er Erik. Det er Flames, Erik. Kører vi dem. Chiller i kulo. Tror jeg, vi hele vejen rundt. Fedoxi dem. Har de search? De har ikke search. De er altså 150 below, chat. Fedoxi dem, de kommer altså til at have det rigtig, rigtig, rigtig hårdt. Pace, han er virkelig en lille smule lidt liv. Og de tager altså damage fra Storm Search lige nu. Så de kære danskere her, der skal ske noget lige nu, der skal laves 100 damage inden for den nærmeste fremtid, hvis de ikke skal gå ned af det her. Pace har altså ikke flere minis. Fedoxi har en lille smule, han kan give til ham. Og Magic har en del. Han har en lille smule server lag her. Og det kunne godt. Pace'en dør altså her, selvom at der er det ligner Fred, han er crashed. Han er i hvert fald død, ja. 300 buff nu på en eller anden måde. Jeg ved ikke lige helt, hvad det var, der skete. Sangil dør også her. Vi har mange danskere, der går ned lige nu, og det er typisk det, der sker. Chat, det er, når folk de finder ud af, fuck, jeg har ikke noget storm search. Hvordan fuck får jeg det? Det ved jeg ikke. Så fighter folk bare. Ude i stormen her, han skal altså prøve at se, om han kan få en elimination med sig. Fordi placement points, det kommer han ikke til at få. Det kan han lige så godt stoppe med at prøve at spille for. Kan han få 2 point på en elimination? Han kan få nok, men det er desværre ikke nok til og få killet. Og der er mange hold her. Chat, der er mange hold her. Der har det virkelig hårdt her. 59 i liv på den zone her, chat. Det er altså ufattelig mange i liv. Kun 2 er buff på Antelix, dog. Han har virkelig brug for at finde noget damage her. Han skulle måske have pumpet tilbage der i stedet for at lukke 57 liv. Så det er altså ikke fordi, det er mange, der skal dø. Se nogenlunde ud til, at de har styr på det. Men altså, Antelix, kun 30 er buff her. Og nu bliver Snazzy altså droppet. Nej, lige pludselig. Så ved jeg ikke, de har ikke styr på konen eller et eller andet. Jeg ved ikke, hvad der er, der foregår. Og så bliver det altså allesammen meget interessant, hvad der lige skete der. Det ligner ikke dem at lave sådan nogle fejl. Det er altså fejl, som i den lange bane kan komme til at koste dem rigtig dyrt. Dyrby kun med 11 builds lige nu. Crown, 9 builds. Planes, 19 builds. Der skal ske noget her, chat. Det kunne godt ske, vi skulle ramme en prediction, ja. Sådan ender ligesom det ud. Men problemet er bare, skræmmen, vi ser det på 5 minutter delay, så gamet er slut nu. Hvis vi laver en nu går Dyrby altså ned. Det gør Planes også. Crown er alene i live. Og hvem er det, der dræber dem? Det er Kinsel, Eyedrop og Wakey, som er aggro herude. Hvad sker der lige nu? Hallo? Skam, jeg vil lade dig vælge. Jeg giver dig muligheden her. Vi kan se X8, vi kan se Eyedrop. Kan du lige kigge på Eyedrop og se, hvordan de chiller dig?
ellers laver den på støvs. De har altså også allerede, de har altså allerede 6 eliminations. De kunne gå hen og blive rigtig godt game for dem. Ja, det er power game der. Og det er altså også dem, der dræbt Andelix og dem. Andelix og dem, de blev fuldstændig wiped her. Det er en rigtig, rigtig, rigtig speciel situation her. Der er no way, synes jeg, han ikke er mega død her. Han skal bare op. Det kommer han virkelig ikke. Nej. Second computer en screenshot, hvis du ikke vil se det med delay skram, by the way. Sorry. Det er fint. Der er han super. Du kan bare gifte dig selv og tjene. Ja, nej, jeg regner med, at der bare bliver giftet 1000 subs i chatten lige pludselig. Altså, jeg tror, hvis du bedder på, du kan lave en på Ido med dem. Er Stysix ikke italiener? Pengehandler er altså også i problemer. Men 22 point i første game. Hvis de dør lige nu, det er altså heller ikke nødvendigvis dårlig battle. Har stadigvæk match. Vi er kun på vej igennem første moving. Trods alt, jeg sidder og kigger op i killfeeden for at prøve at se, om vi har flere danser nu. Ui, battle altså også ned her. Han ser også rimelig død ud. Med mindre at Stysik kan få ham op. Eller undskyld, Ping kan få ham op. Det kan han ikke. 13 builds og solo clutch på Ping. Og en godt early game, de har spillet her med late game. Altså desværre ikke helt lige så clean. Anden moving. Er sydgående. Ser kun et enkelt bælt på Ping lige nu. Der er en nede i boksen. Jeg så ham slet ikke. Jeg ved ikke, hvad skete der. Det er der glitchede en lille smule. Og modstanderen, han har ikke Kovacset i dag i år. Eller når vi har fået den, ja eller nej chat. En chat, hvis han når at få den. To i chat, hvis han ikke gør. Når det nok ikke, kunne man forestille sig. Overwakey bliver sagt. Prøv lige at finde ham. Vi kunne også lige se Red Rush, Mappy og Steroids. Altså også en rigtig god triv her. De ser ud til, de ejer et rigtig, rigtig fint lager på nuværende tidspunkt. Har en gaskan med i moving. Red Rush, der jo faktisk, hvis jeg ikke husker helt forkert, har vundet FNCS før. Yep. Og kvalget til World Cup. Yep. Og kvalget til World Cup. Så altså, han er en meget, meget, meget habil spiller, som faktisk ofte bliver en lille smule undervurderet. Se mit Dark Horse pick til at komme langt i det hele her. Hoodie af dem også rigtig, rigtig, rigtig godt her. Det er rigtig, rigtig godt, det Red Rush laver her. Prøv at claim lowgrounden her. Altså fremme og presse dem af. Ja, fucking blue different, man. Let's go. Jeg tror, han nokkede en der. Eller hvad? Der lå et nok, han blev kastet på lowground her. Red Rush bliver altså fuldstændig ejet. Der er nok gonna lie. Og jeg ved ikke, hvem ham steroids her han er, men han har altså 6 kills lige nu. Steroids er en maskine. Ja, han er controller. Lad os se her. Jeg forklarer lidt til. Dejligt at se her. Det er altså eyedrop, der går ned her. Rigtig godt game for dem i game 1. 3 hold tilbage. En duo, en trio og en solo, hvis ikke jeg tager helt fejl. Det er en 2-2, det er en 2-2. 2-2, det er altså Steroids og Mappy imod Kylix og X8. X8 the big, the creator. Okay, men to, de er fracked out, man. De er fracked out. Yep. Den her stinkbue her dog, den kan altså blive rigtig, rigtig, rigtig vigtig, hvis de kunne teamwork lidt og lige få skudt en cone, så får de her stinks ned på lukkeren. Nu er han selv nede, han ender med at dø til sin egen stink. Så skal Kylix, han skal clutch 2-1 nu. Kylix er godt en. Han skal altså lige få picket en her. Det er rigtig vigtigt, at han får isoleret. Det kommer han ikke til. Han kommer ikke til at gøre det. Han kunne godt få isoleret fighten her. Han har 3 flopper her, men det går nok næppe heal off. Han har ikke nogen af jer, skulle sige. Hjælper ikke. Men han får killet. Hvis han ikke vinder den. Så vi er altså 1-1 her. Det er Steroids, der har 8 eliminations mod Kylix. Det ender altså med at være Steroids. Ej, 13 kill win. Steroids er min 9, så kender man altså bare inputtet, gutter. Så altså, Steroids, Red Rush og Mappy. Rigtig godt game 1 for dem. Craggy hold havde godt game 1. Stumpy, right? Joe og Shadow. Jeg kan ikke huske, hvor de lander hen. Fuck it, Joe. X8 på 6. plads. Ser altså... Et kill, altså. Et kill roll, buddy. Skal altså huske, chat, at pointsystemet i finals her er en del anderledes fra ugerne, som I nok har været vant til at spille. Det er lidt mere kill-orienteret, og derfor ser vi altså nogen, der får en anden plads, men stadigvæk ligger nummer 6 efter game nummer 1. Bedste dansker lige pt, det er Flames Erik. Kunne du forestille mig, hvis jeg kan finde ham? Ja. Yep. Erik på en 17. plads med 11 point. Kan det passe? Ah, no way, vi er så ringe. No, vi... Jo, ja. Lort. Ja, vi har lige... Ja. Det kunne godt gå bedre for de danske hold, lige pt i hvert fald. Hvad ser de sigter efter den... den anden side her, eller hvad? Der bliver altså 50-50 den her gang. Der bliver fully 50-50. Jeg tror, Snesi han har den. Hvad sker der herinde? Snesi med våbnet på toppen. Kan han få en elimination her? Nej! Jeg tror, det er Magic.
Det er Magic skinnen, der har fundet en shotgun, Andilex. Men AR, Swiss også med en shotgun. Den kunne godt gå hen og blive svær for danskerne, den her. Andilex, i toilettet, de frygter franskmændene. Det må man ærligt sige, de frygter virkelig. Kun to hold døde, der er altså 93 liv, dyr vi af dem. Altså en fight nu. De har fundet en solo, ser det ud til. Break er det hele rigtig, rigtig klogt spillet af Dewey her. Plane, som prøver virkelig at komme ind her. Og har altså fået killet. Rigtig, rigtig, rigtig godt arbejde for gulden her. De får altså ikke nok med, at de får en elimination. De får også en hel del search den her gang. Der bliver bare droppet parts for at droppe parts, I guess. Oh! Crown! Nej! HS1 i busken, uden han kunne se ham. Og det var en duo, tror jeg. Yep, det er endnu et gratis kill. Flere gratis point. De er altså 100 below. Det kunne altså være et stort opsæt, det her. Hvis vi skal se en grand final uden et fransk hold, som for mange at se nærmest er favoritterne til at komme rigtig, rigtig langt i den her turnering her. Der er 91 i live. Det er altså tæt på at være så stacked, som man overhovedet kan. 45 sekunder til at finde den damage, de skal bruge. For at blive i live her. De har fundet en god mulighed her. De går lige op bagved her. Ej, nej, nej, nej. Andilex har en helt åben beam. Det er et dårligt tidspunkt, at det lagger på. Vi ser en mand, der er knocked hernede. Og hvis ikke Andilex han har kill, når vi kommer ud af det lag her, så bliver jeg meget overrasket. Har han ikke? Han må være... Jo, det havde de. Sneezy, han fik ham. Og det er altså en elimination. Det er jo det, de havde brug for. Gode ting. Dyrer vi også hurtigt afsted, når den spiller ud i det. Så prøv at se, hvor mange hold, der slagger bag os i zonen nu her. Det er fuldstændig vanvittigt. Der er hold, der ikke er helt med, og så er der altså de hold, der kæmper om fronten lige nu. Og Dyrby af dem, det er blandt andet de hold, der kæmper om fronten. Erik med en elimination mere. Faktisk to endda. Han går selv ned på det, men får altså tradet sit liv. For to kills, Crown og dem. Det er vigtige hold, at jeg foran, drenge, her. Kan vi komme ud til venstre? Okay, også fine ting her. Prøv at break ind i en tarp. Ikke dårligt, ikke dårligt. Lige prøv at se matchene. Dyrby low på match. Jeg havde faktisk regnet med, at han havde en del mere planes også low på match. Nyt til at se, Dyrby, det er altså leaderen for den her trio her. Jeg vil have hakset op igennem. Prøv at se, om de kan finde en tarp, som de kan låne en lille smule af. Magic, gå ned til Bad Sniper. Der er kun 12 mand i live lige nu, men stort set alle er stadig trios. Der bliver lavet plays højre og venstre over fra under dem. Det er en svær situation nu, det her. Dyrby kommer tilbage frem. Han har hopfisken, men jeg tror ikke rigtig, han kan bruge det til noget. Og nu ligner det, at Kørner brugte sig selv i en rigtig dårlig position. Dyrby kommer til at dø her. Får en elimination. Plains er den eneste mand i live. Han har medkitsene, hvis han kan komme ind i zonen. Logan on den her. Ser ud som det rigtige valg her. Kom så, Plains. Jeg kan forestille mig, under i mit hoved lige nu står og danser inde på Atlantic-kanalen med fuld teknobræller i ørerne. Plains godt fremme i zonen her. Har lavet en god bokser. Medkittet er startet 7 sekunder. Så er han tilbage op på 100 liv. Stadigvæk top 10. Så der er masser af placement points at hente nu. Han har match til lige at få ham ind her til sidst. Og hvis der har været en for den trio her, som virkelig har gjort det godt i den sæson her i solo, så er det altså Plains, har placet flere gange i solo den sæson her. Hvis de skulle have en solo clutch, så er det nok lige præcis ham. Se, hvor passiv han tager den. Han prøver virkelig at suge alt det placement, han kan. Kom om bag en trio her. Der er en spiller ude i stormen her. Faktisk blokket back af. Rigtig, rigtig flot her. Bliver ved med at spille placementen her. Venter på sin medkit. Rigtig, rigtig smart, det han laver her. Lad sig altså tage en masse storm damage, men han får medkit af, så han muligvis kommer ind bag en trio. Altså top 5, han har clutchet helt alene nu. Det er virkelig flot, det her. Får altså også Wakey her, gennem et edit. For elimination. Kan bruge ham som en flopper muligvis. Han skal have matchen, de må ikke blive punet. Ender han med ikke at få. Han kommer Logan nu, og nu har han 0 matchen. Det kommer han altså til at dø med. Jeg tror, han clutchet top 3 alene. Jeg tror, vi har Andilex i live dog. Andilex med 12 kills low ground. Mod hvem? Op høj. Nogen jeg aldrig nogensinde har hørt om i mit liv. Det er Swiss, det er Sneezy, og det er Andilex i en direkte 3 mod 3. Men historien det game her, det skal være Plains, et solo clutch, der er meget, meget, meget vigtigt, når der kun bliver spillet 6 games. Det kan have kæmpe impact for den trio, at de har det gode game. Selvfølgelig også Crown, der rammer nogle rigtig gode bueskud i midtgamet. Men Plains med solo clutchet. Rigtig, rigtig godt lavet af Swiss her.
skal jeg være helt ærlig, så er jeg måske på Team Baguette her. Jeg tror, at det er en 2-1 lige nu. 1-1 måske endda. Nope, 2-1. Andelex alene. Kan han clutch sejren her uden Mats? Det ser meget, meget, meget svært ud. Det kan han altså desværre ikke. Men en anden plads til franskmændene. Lad os se stillingen efter game nummer 2. Altså stadigvæk Mappy Red Rush på en første plads. Efter de vandt game 1, fik de også godt game 2. En 5 kill 6. plads. Det er også rigtig, rigtig godt game. Bloomy og dem spiller sig inden for top 6. Hvis I er i tvivl om, hvad det er, vi sigter efter i dag, chat, så er det top 6, der går direkte videre til Grand Finals. Vi har Andelex og dem. På trods af en dårlig game i game 1, så en 13 kill 2. plads. Det bringer dem altså op i top 6. Og Crown, Dewey og Plains tilbage i spillet, må man sige. Og pacer dem på den anden side. Men vi ser altså stadigvæk det her hold her, der altså stjæler Weather Station hver eneste game. Det kan umuligt være noget, franskmændene bliver ved med at lade ske. Oh, Fredoxy dem i en midgame fight. Det er altså første gang, vi ser det. Og første gang, vi faktisk ser noget alvorlig action i lang tid. Prøv at se, hvem det er, at de er imod her. Jeg tror, det er X8's trio, men de lander jo lockjam. Så lidt specielt, de er her på nuværende tidspunkt. Oh, nu går Fredoxy dem altså op. Fighten er engaged. Fredoxy med et godt 30 tag her. Vi selv ramt 20. Magic. Altså, low nu. Han har ikke shield til at få sig selv op af. Fredoxy ligner en mand, der er på vej ned igen. Pace, han er altså død her. Magic var ham uden shield. De får det rigtig, rigtig, rigtig hårdt, det game her. Bare så er Fredoxy død, lige da jeg siger det. Magic, den sidste mand i gamet her, muligvis. Han er fundet. Han er også cracket, og han har ikke noget shield. Kan trods alt holde sig selv i live en del, men deres game, det er altså ultimativt over her. Så lad os prøve at kigge på nogle af de danskere, vi virkelig, virkelig, virkelig går meget op i lige pt. Det er lidt mærkeligt. Normalt, når jeg skal kigge på down, så ruller jeg jo opad for at komme opad i pointene, men vi skal altså lige i dag indtil videre, så skal vi altså rulle en lille smule nedad. Downs. En rigtig, rigtig svær position, at han skal nå at spise en flopper, inden han dør zonen. Når han lader sig lige. Kan han få kill med sig? Går efter skuddet. Og han rammer skuddet! Han får den! Simpelthen, det lignede en situation, hvor man alle dage vil dø, og det ender han altså også med at gøre her. Så det er altså et dansk-italiensk samarbejde nu, der skal op og køre for at clutch nogle point for dem. Fordi vi kan ikke gå ind i game nummer 4 med 20 point kun, når der skal 120 til for at kvalde. Det er simpelthen ikke nok. De er i en svær situation lige nu. Pablo. Rigtig, rigtig, rigtig fin byg, men han kommer altså også til at gå ned her og bliver holdt af alle i hele serveren. Det gør Ayabafo desværre også. Så lige pludselig ser det faktisk rigtig, rigtig, rigtig svært ud på en dansk trio, som mange havde gode forhåbninger til. Kun 30 er Bob, ja. Men der er kun 4 mand, der skal ø. 54 below faktisk. Den er ikke god, den her. De bliver nødt til at trade noget damage på en eller anden måde. 4 mand, der skal dø, og 3 af dem er altså Crown, Dewey og Plains. Men der er mange mennesker, der bliver nok lige her, da jeg siger det. Så det kunne godt ske, at den går hurtigere væk, end de regner med. Plains er altså også nede. Han bliver ramt af triple spray, og han ender med at dø. 13 sekunder, så begynder zonen at bevæge sig. Og jeg tror, at det her det er et game, hvor man skal spille for en elimination på vej ind i et zone. Mange andre hold har allerede forladt dem her. Crown, nu kun med 7 byg. Fy, vi går efter et skud. Der ender de altså med at blive wiped. Det er bad sniper af dem. Ikke gode ting for Danmark. Et hurtigt refill her, ellers så bliver det nok en af de games, der er rigtig, rigtig svært. Lad os lige få os opdateret på, hvad vi ellers har af danskere i lobbyen på nuværende tidspunkt. Erik stadigvæk i live, med en god mulighed for at kunne gøre noget godt. Det kan godt ske, at vi skal derover i stedet for. Hvad har vi ellers? Hardfind er dem, er Erik er altså eneste dansker i lobbyen. Så lad os tage den fra hans POV af. De er altså også rigtig, rigtig, rigtig gode ting at arbejde med. Erik med de 122 byg, det er jo altså flere end de trives, vi har set til sammen. Nu har han altså alene 140 buff, så det virker ikke til Storm Surge rigtig bliver et problem for dem. Hvis man ikke har set Fortnite så meget før, så er det jo en lille smule stillhed før stormen. Nu er stormen altså under optakt. Det er nu, det går meget, meget, meget stærkt typisk. Starter 100 mand i lobbyen, 41 mand tilbage. Om 2-3 minutter, så har vi altså en vinder af gamet. Går ufattelig, ufattelig stærkt her imod slutningen. Chatter Taseren i heat B. Taseren er i heat nummer B, ja, så vidt jeg husker. Han er i fixes heat, så det må være heat B, ja. Spiller Erik med danskere, eller hvor er de fra? Nope, to internationale spillere. Jeg kan ikke huske, hvilket land de var. Altså ikke fundet hele vejen ind i zonen, mulighederne. Muligvis de har faktisk. Ja, vi skal bruge en zone, der ikke spiller syd, skulle lige til at sige. Gør den altså. Så skal jeg ikke ud og lave en motorvej her for gutterne. Muligvis det her. En mere op. Det er rigtig, rigtig fint det her. Skulle lige så sige, vi skal en op eller en ned her.
bringer mig en mere op. Det er altså fint tappet af æg, det her må man sige. Gode ting, han leverer lige pt. 35 mand i live. Det er altså nu, det går rigtig, rigtig, rigtig stærkt. Putterne her må meget gerne blive en lille smule sammen nu, fordi refill, det skal snart findes. Det er ikke med en god vinkel her på lowgrounden. Kan han få det kilder? Det kan han altså desværre ikke. Ikke langt frem i zonen. Jeg ser stadigvæk Andilex for kills. Jeg ser stadig Sneezy på kills på en eller anden måde. Så er franskmændene altså stadigvæk i lobbyen. Erik får et godt kill her på Lucia. Der er en mand med en fisk, der flyver rundt ud i luften. Det kunne godt have været Sneezy. Og dem Sweeze stadigvæk i live ser ud til. 6 eliminations. Det er rigtig godt game for danskerne her. Nogle svære zoner har gjort, at mange er faldet tidligt. 14 mand i live. Allerede tredje moving. Det er Hygon, der står noget aggressivt på æg af dem lige nu. Fly er altså død. Æg, han går op i æg. Jeg tror faktisk ikke, han har Hygon helt alene nu. Går altså efter den. Jeg tror faktisk, han kan holde den her, hvis Vichy, han kan komme op. Det kan han. Altså, det er altså dansk Hygon i tredje moving i det game her. Hygon, der typisk har en rigtig, rigtig, rigtig god sandsynlighed for at vinde de games her. Og med 5 hold i live og kun 9 mand, er det også begrænset. Hvor mange trios, der kan være i live her? Husker, at den predicted threshold for at gå videre, det er altså omkring 125 point til 145. Så alt andet lige, så skal de bruge flere kills og flere point, selvom at de skulle gå hen og vinde det game her, men det er altså en rigtig, rigtig, rigtig god position, de er ved at få spillet sig selv i her. 7 mand i live. Det kunne godt tyde på, at der er nogen, der er en trio et eller andet sted, men jeg ser en mand, der er knocket. Der, det er altså Bad Sniper, der indtager 3. plads. Lad os lige prøve at se, hvem de er imod, for jeg tror, at de eyedropper dem igen. Det er sådan 2 mod 2. Det er Kensel og Wakey, der pt. Må ligge på førstepladsen imod danske Erik og Vichy. Og Erik, han har ikke flere pil til den her. Hvis Vichy, han har nogen pil, så burde det altså være slut. Den her stinkbue her kan altså fuldstændig lukke hullerne på lowgrounden og gøre, at de simpelthen ikke har nogen steder at løbe hen. Jeg tror simpelthen, den stinkbue her, den kommer til bare at vinde dem gamet. Stille og roligt. Lige prøv at se, om de er skuffet på det hvide HP her. Kinsel. Wakey i en svær situation nu. Og svenskeren, han går ned der. Erik i en 2 mod 1. Og det burde være victory royale det her. Og sådan en del kills på dem. 12, de ender med en 13 kill. Nu skal vi lige bestå her. Det var mig. Vichy, han har styr på det. Det lignede lige, at Erik har været ved at lave en sult classic her, hvor man bare sender teammaten direkte ind i kasse. Gode ting, gode ting, gode ting. Og jeg tror alt andet lige, at det bringer mig op på andenpladsen indtil videre. Ikke helt andenpladsen, men tredjepladsen til Erik og dem lige nu. Altså 17 point foran, faktisk 21 point foran Hoodie og dem, der er nærmest konkurrence til at stjæle noget sjæleplads fra dem. Men det er altså også, for at være helt ærlig, det eneste danske PUB ud over Crown, Dyvi og Plains, som vi kan råbe særlig meget hurra for lige pt. Off spawn igen! Så ved jeg, hvad jeg skal spæk. Downs. Mate. Skal jeg poppe de bandage her? Nope. Down's dead. Og nu ser det altså ikke ud til. Nu tror jeg ikke, at Pablo Bingo og Abafo, de får lov til at tage resten af byen alene. Vi ser allerede nogle sandfarvede pile være godt på vej hen over midten her. Sten af dem har også haft et par dårlige games i streg. De kommer nok næppe til bare at give det hele op nu. Pablo Low, det er meget, meget, meget begrænset, hvad han kan gøre. Han prøver. Og egentlig et ganske udmærket forsøg med Primary Shotgun her, men det er altså Ayabafo. Jeg har ikke tænkt sig at prøve at clutch solo. Virker til, at de er nogenlunde færdige med deres heat performance her. Også de kan stadigvæk lave comeback, men der skal altså ske gevaldige andre ting, end hvad vi har set indtil videre her. 67 mand i live i Edzone. Vi kan altså få en situation her, hvor Crown og dem, de kan muligvis være på high ground lige om lidt, hvis de får Edge her. Ser Dyrvi allerede investere matchene i at bygge henover. Vi skal bruge Edge Zone lige her, chat. Yep, lige her. Lige her, hvor jeg tegner. Satans. 70 above kun til Crown, dem, de investerede altså en del match i den her high ground her, som de desværre ikke får. Alle hold tilsyneladende nogenlunde healthy i live. Lige bortset fra Mini af dem, der er solo, og Erik af dem, der altså er i live som du, og de er below Storm Surge.
Og de er langt below Storm Surge. De kommer ikke above her, chat. De er på en outheal mission. En outheal mission, jeg nok desværre må konstatere, ikke kommer til at virke. Zonen kører. Wishy fik et kill. Er det nok Surge til at komme above? Det er det altså ikke. Jeg tror, at det er slut det her. Jeg har lidt en idé om, når vi kommer ud af laggen her, chat, så er det over. Det er det også. 108. De får altså 2 point i game der. Ikke godt for dem, men for nogle andre, hvis det egentlig går ganske udmærket for. Der har vi vores franske giganter, Sneezy, Swiss og Endelix, der er altså ud til at kunne gå hen og få et rigtig, rigtig, rigtig godt game der. Prøv at se deres match, chat. Helt anden situation, de er i det her game her, end de er i sidste. Dyr vi også kommet nogenlunde ind i zonen, men læg mærke til deres match. Der er altså store problemer her. Så prøv at blive med at kigge på kørnen dem lige nu, fordi de bliver sprayet noget hårdt, og der er altså ild i deres spilstue. De har kunnet, jeg tror godt, de kunne gå ned her til simpelthen bare ikke at have nogen match. Og blive ved med at bygge spacen af til, der er kun 11 byg på Crown. Planes har kun 10, Dyrvi 3. De har fundet loot her, eller hvad? Ej, Dyrvi, han går ned på looten her. Han skulle gå efter den, det skulle han altså. Og det er meget, meget, meget uheldigt. Planes, du gjorde det før. Vi skal bruge endnu et fantastisk solo-clutch af dig, min ven. Hvis at vi skal have nogle muligheder for, at det her det ender godt. Der er altså en solo inde bagved her. Nej, jeg er ikke nogen. Planes med 0 byg, Crown med 5. De ender altså begge to med at gå ned til en mand, der camper ude i zonen. Vi er tilbage over på franskmændene. Og nu bliver det altså meget, meget spændende, chat, fordi de har potentielt nok point til at kunne arbejde sig ind i noget, der kunne minde om kval. 107 point lige pt. For franskmændene. Mange match, Andelix har lavet jernboksen ud foran her, og har allerede fået droppet max brick igen til næste zone her. De vil nok rigtig, rigtig gerne have, at zonen spiller langt, fordi de har de ekstra match til at bygge for. Hvis zonen spiller mod Colossal Crop, så ville det være rigtig godt for dem, da der er mange, mange, mange duos og trivus, der kommer til at dø af den. Det gør den altså ikke, den spiller rigtig, rigtig dårligt for dem faktisk tilbage ind omkring, men de går ud af deadside her. Rigtig, rigtig fin wraparound, de er gang i. Kan lige komme en enkelt boks ind til venstre eller to her, så tror jeg, det vil gøre meget godt for dem. Jeg tror faktisk endda, at de vil kunne claim low ground den her. Det er jo sådan, at der er to power positioner i Fortnite. Det er enten så er man helt op høj, eller så er man helt nede i low ground. Helt nede i low ground, det er altså den position, de har lige nu, har allerede sikret sig at være ude på den døde side på vej frem her. De skal lige passe lidt på den rampe, der blev sat i ryggen her, fordi den er altså noget, nogen vil mene, det er lidt weak point i deres base lige nu. Hårde matchene er der ikke flere af på Andelix, og Swiss og Sneezy har ikke været i stand til at finde nogen eliminations. Ser! Yeah. Og så alligevel, ikke også? Han får altså ikke bricket med her, chat. Det går ondt i kast af hjerte at se brick bare ligge ude i stormen på den måde, men den spiller altså tilbage. Nej, det gør den ikke. Spiller imod syd. Vi bliver ved med at blive på gutterne her. De spiller altså et flot game lige nu, det må man ærligt sige. Men det er godt for Danmark, eller dårligt for Danmark. Det må man altså se bort fra og sige. Franskmændene her, de er altså dygtige til det her. Bokser træer her for at få ekstra match ud af det, altså. Andelix, en af de spillere, der er allermest grundige i hele verden omkring sådan nogle ting her. Sangil kan jeg se stadigvæk er live. Loki også i live. Kunne det være dem på high ground måske? Det vil ikke have noget imod. Bad Sniper altså også i gang med at have et godt game igen. Heller ikke godt for de danske spillere, at de lander samme sted som Kaiser og dem gør i Grand Finals. Ellers nogle forholdsvis lige... det er altså... virkelig, virkelig, virkelig god Fortnite. Vi ser her Andelix, der dropper ned for at sætte den væk ind foran low grounden. Cutter dem fuldstændig af som en slange. Nu er der altså ingen vej, de andre kan gå. De ejer low grounden fuldstændig alene. Der skal folk på deres væg lige om lidt. Det er tre mænd, der prøver at komme ind. Prøv så for vildt at komme ind. En god cone her. God peace control. De skal ud i hovedet på dem nu. De skal bare ramme skuddene. 92, 117. Det er altså lige præcis ikke nok til, at Andelix skal få nogle af killsene. Fik Swiss alle killsene. Jeg tror, Swiss han dræbte dem alle sammen. Men lige pludselig, så ligner det altså en kamp for top 2'en. Og den får han. Og hvem er det, der vinder gamet? Nej. Det er de andre franske. Nej, det er ikke. Det er Chino. Og Loki. Og Sangil. Et nyt dansk hold, der muligvis er på vej tilbage i competition. De kommer altså til at vinde det game her. Virkelig, virkelig, virkelig gode ting for dem. Det bliver altså et 11 kill win til Sangil, Chino og Loki. Der spiller sig selv fuldstændig tilbage ind i turneringen. Jeg var ret sikker på, at det var Bad Sniper, der var tilbage i live, fordi jeg så ham dræbe en i killfeeden, men det må have været til noget storm eller et eller andet i den stil. Var det en back-to-back? Back-to-back danske sejre
Erik, altså, været rimelig konsekvent i at vinde pladsen pakke to første games. Sidste game, der døde han, og holdet, som du fik, altså ikke lige klotchet så mange point op, så det er vigtigt. Vi lige kommer tilbage på winning ways, men de er contested. Og jeg ser X8, han dræber Dyrvi her. Så jeg starter med X8 og dem, de contester altså i Kolo, nu ligner det. Flies med et våben her, ser rigtig, rigtig godt ud. Visho, hurtigst ned, han kan måske blokke en dør. Oh nej. Han fik en bue ud af chesten. Nej. Lidt spændende, at Vichy, han vælger ikke at løbe lige ud ind på godchesten der, men vælger at løbe ind af den højre dør. Det var ikke Colossal Crops, men det var dem. Planter har set mit træ, der får spawnet til det ud til. Og de er altså åbenbart ved burgermanden lige pludselig. Første moving startet. Nice, godt at se, godt at se, godt at se. Gode ting. En lille smule late her. Kun 60 above storm search, men kun 42 livs. Det er ikke sikkert, at de rigtig får brug for det. Jeg er lidt i tvivl om, hvilke danskere der er i live. Mappet er, som sagt, stadigvæk bugt, så jeg kan ikke se, hvem der er der rigtig er i live. Så jeg tror bare, vi bliver på dem her gennem hele late gamet. Er på contested layer lige nu. Kunne vælge at gå en op eller en ned. Det blev en ned. Fornuftige ting fra den kære Andy Lixe. Jeg kigger over i chat. Et sekund, så kommer jeg tilbage til et lag, hvor han er på vej op i et right peak for at tage et skud med en tag. Det så altså noget monkey ud, det der. Fundet noget teamworket her. Virkelig, virkelig, virkelig godt arbejde der, eller sammen. Man kan altså ikke få et refill på det. 30 bills på andet legs. Er der flere på nogle af de andre? Sneezy, nix. Sweez, nix. Rigtigt, de skal altså arbejde kun i wood nu. Er altså også med low storm search, hvis den kommer til at tick. Nevermind, der popper de 170 op lige pludselig. Kunne godt være en teammester, der har fået kill. En legs, men godt åben her. Han bliver bare fuldstændig flexet. Hvem er det, der fuldstændig skeder ham ned i munden der? Jeg tror, det er Raid, maybe. Lidt i tvivl. Kommer en ud bag dem her. Vi skal altså ind og kigge på Sneezy's POV. Sneezy, der nu spiller alene sammen med Sweez. De skal altså ud og få en lille slat point mere for at være kvalet. Det er næst sidste game det her. Der er et game tilbage efter det her. Det bliver spændende at se, om gulden er her. De kan finde nok point. En elimination, der er rigtig, rigtig vigtig. Får også de ekstra 2 point for at finish. Var der ikke floppers der? Jeg tror også, der var floppers der. Så lidt dodge ud det der. Men ender altså med at vinde aim-duelen. Sneezy. Det er selvfølgelig rigtig, rigtig svært at have god tracking med pepper på. Det er top 5, der er kanalpointen bettet omkring. Og han er top 6 lige nu. Han skal lige overleve en placering mere. For at skaffe chatten deres kanalpoint. Meget, meget, meget hurtigt folk de dør i den lobby her, har jeg lagt mærke til. Ikke normalt, at der kun er 16 mand i live på de her zoner her. Sneezy en bagved. Sneezy får knocket. Får han finishet, og hvad for en placering fik han? Jeg er meget i tvivl faktisk. Jeg tror, han fik 5. Men jeg er virkelig ikke sikker. Jeg vil tro, han fik 5. Han ramte top 5. Okay, modtaget. EMX'er. Prøv sig af dem. Nogle andre franskmænd. Det er lige meget, hvad vi kigger på, så ender vi altid på en franskmand. Det er en 3v3, de er allerede i. Hvem er de imod? Igen, folk jeg aldrig nogensinde har hørt om i mit liv før. Prøv sig af dem. Det er sådan 2v2 lige pludselig. Se ud til lige hurtigt kig på det, at Logan havde fordelen. 1v1. Vi skal gå efter at vinde gamet, mænd. Godt at se, godt at se. MX'er efter lige har sat 2 tagskud i en body, der ligger ude i stormen. Så får han altså vundet gamet til aller sidst. 172, det må nok betyde, at Thomas siger, at dem de er 100% sikre. Fordi Erik og dem, de har ikke fået point de sidste 2 games, og derfor ligger de altså lige uden for kval nu, i stedet for lige inden for. Der er spillet 5 games, der er 1 game tilbage. De er altså 16 point bagud, inden det game det starter. Jeg vil tro, at det her det er sikker kval. Det her det er sikker kval. Det her det er sikker kval. Og det her det er sikker kval. Jeg kan ikke se, hvordan nogen skal kunne komme så langt op, at de ender med at falde ud. Så jeg tror, at det her det er grand final til de øverste 4. Det burde næsten være 100% sikkert. De skal vinde. Det er også meget stadig, at de er blevet. Det er meget stadig, at de er blevet, må man sige. At de ikke har fundet et andet sted at lande. Der må være mange steder, der godt kunne være unconned på nuværende tidspunkt. Ej, de har ikke best glide. Please bare flyve videre. Ja, nice. De flyver bare videre. Lad 3 mand lande på et hus. De har 2 hus. Det burde altså godt kunne være nogle fine ting, det her. Erik. De kommer til at flyve på Erik Early.
Kan han ikke hoppe i et toilet her eller et eller andet? Nej, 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 det er slut. Nej, og Fly han er også død. Og Erik, du skal lave noget meget specielt her, min ven. Du skal lave noget meget, meget, meget specielt her. Det har jeg ikke tænkt mig at lyve omkring. Fra start af, muligvis Eriks teammate har altså rigtig god... han har ikke nogen shotgun. Kun 7 byg. Og der er selvfølgelig guldpump på modstanderen. Erik... Få kill! Kan han også finish? Ja! Få matchene! Nice. Der er håb. Hvis han kan gå baglæns og muligvis få poppet minis. Han prøver at gemme sig lige nu. Og så alligevel ikke. Og de har 37 point. Vi skal altså lige huske på, chat. Dyrvi og dem kan stadigvæk godt kvalde. Det kræver mange ting. Det første, de kræver, det er altså, at de vinder det her game her. Hvor mange kills de skal vinde med, der skal det nok, det skal minimum være 10 kills de skal vinde med, hvis de skal gå videre. Hvis ikke de er vindende med 10 kills, så tror jeg, at vi godt kan sige, at de 6 vi snakker om inden i game her, det er dem, der ender med at gå videre. Dyrvi. Tropper lige ned foran en hel triv uden at blokke back der, det er lidt farligt. Fine ting her, han er faktisk kommet på at godt lave, hvis han kan komme lidt opad inden nogle gamle bæltager. Så er det ikke engang dårligt, det han laver lige nu. Rigtig, rigtig fint faktisk. Næsten ind i zonen, han kommer til at være lige på nogle gamle bills, de kan claim måske. Dyrvi. Er det egentlig kast det her? Hvad der sker? Noget aggressiv play fra manden. Prøver altså bare at springe ind. Nu sådan, må næsten ikke have nogen match her, Dyrvi. Han ser mange match der nede low ground. Zonen spiller også den vej. Her er 7 byg på Dyrvi, de må ikke have noget på plane til ground overhovedet. Nope, der er de ikke, de er meget fattige på materialer lige nu. Dyrvi finder altså lige en mini mere der. Der er også floppers derude. Dyrvi, du har altså stadigvæk 7 byg. Jeg synes, de rusher den lige en lille smule der. Jeg er altså i gang med at have pumpet noget loot. Der var også floppers derude. Med looten, det er lidt... Unlucky. Nice, de får altså elimination her. Men det ender nok også med at være eventyret, der slutter her. Deres mulighed for at komme til Grants. Den slutter altså der, chat. Der er kun 9 hold tilbage. Eyedropper dem. De har en 100% sikker kval på 170. Bad Sniper, Esti og Marvin. Ikke godt for Danmark og danskerne, de kommer til at conteste Kaiser dem i Grand Finals, men de er altså også 100% sikker på kval med 170 point. Stene er dem. De kæmper virkelig for den lige nu. 115. Nej! Raid han dør i ryggen af det, altså dem der er contested downs, og dem i track i det meste af dagen. Tropologerne ligner, jeg tror altså ikke 115 kommer til at være nok, de gør det heller ikke, det var 128 inden det. Red Rush dem videre på 200. Se, er der andre, der er lige på kanten her. ZQ og dem, Rubabs og Leo, de er altså virkelig skulle gøre det bedre i dag. Kun 100 point ud af Dirty Oncon. Et godt hold, som helt klart, der har været højere forventninger til. Selv hvis de fragger ud her, så er det nok aldrig nogensinde nok. De vinder altså gamet, men slutter kun på 115 point, og det bringer dem altså nok næppe videre. Jeg tror altså, vi får meget, meget svært ved at få nogle danskere videre herfra. Shadow og Joe, som jeg åbenbart har kaldt Stormy Ride hele dagen, fordi jeg kan se DP der. Det er selvfølgelig my bad. Andelix dem går altså videre. Eyedrop dem går videre. Bad Sniper dem går videre. Bloomy dem går videre. Og Red Rush dem går videre. Det er altså... En del franskmænd, not gonna lie. Ikke så meget rød-hvide farver på det her leaderboard her. Det var Erik og dem, der var bedste danskere på 110 point. 13 point, eller 13. plads, ender de altså på. De døde de sidste 2 games offspawn. Ja, døde de sidste 2 games offspawn. Det 4. game er altså heller ikke godt. Så de lå til at være rimelig godt med. Crown og dem forsikrede sig en tur i Reboot Round, hvilket er rigtig godt. Det gør det Tino, Sangil og Loki desværre ikke, så de er altså fuldstændig færdige nu med FNCS. Se, hvad har vi ellers af danskere? Det samme med Pace Redoxy og dem. Desværre gik det heller ikke så godt for down to dem. It is what it is. Unlucky. Der er 2 danske hold videre til Reboot Round for heat nummer 1.